Yes. Tab kameraet ned på gulvet. Jeg fik, fordi når jeg laver sådan en unormal, mærkelig bevægelse, så får jeg sådan en kæmpe jam i min ryg. Fordi jeg har en nerve, eller en nerve, der sidder i klemme. Jeg har haft sort i ryggen nogle mange uger siden. Jeg har ikke jeg dog nok kunnet gå om morgenen og sådan noget. Så når jeg laver sådan nogle mærkelige, unormalt hurtige bevægelser, så det er det, der skete, da jeg tabte kameraet her. Tabte kameraet ned på gulvet. Men jeg har cyklet rundt på kameraet sådan her hele dagen. Altså det er mit eneste kamera, så taber det her kamera, og det smadrer ned, så er jeg så ikke noget kamera. Så jeg holder også godt fast i det. Når jeg cykler, cykler rundt sådan her. Så mangler sådan lidt rundt i min armled. Så man skulle lave et eller andet, når jeg har sådan en GoPro. Jeg skulle lave sådan en tynd snor. Og så lige med lave sådan et plastikstykke, man lige har limet på. Med sådan et øje på. Som er sådan en tynd rem. Ligesom en brillerem, som er hævet rundt om den holde. Så lige noget drik på de her tørste. Nå, vi kan godt have sådan et GoPro-kamera i hånden, men vi skal lige have sådan en snor på, så den sådan glider ud af hånden, den ikke rører ned, så den lige hænger fast. Sådan et håndledsrem. Så man skal på et eller andet stykke, jeg kan ikke få dem på igen, hvor lige gør sådan her. Jeg kan ikke få de her kapsler på igen. Jeg har kapsler, jeg kæmper endnu her kapsler, der står kæmpt med dem. Så går de igennem de her tilbage igennem her også, men jeg gider ikke overrække dem mere i dag. Udover det her, det er det sidste, jeg har i dag. Det er da ikke sikkert, at jeg overgår at uploade det her. Så det købte jeg 2 dage siden det her. Det er Netto's brune sovs. Den er rigtig god, for den er god til at dele i to. Så laver jeg noget i morgen. Så i orden med det, skal vi lige koge noget ris. Jeg er glad for at komme ud. Det var den første tur, hvor jeg rigtig flot på himlen, sådan helt knaldblå. Så det er ærgerligt, at jeg kommer til at filme med sådan et dårligt kamera. Jeg skal fat i et bedre GoPro. Ej, det der også må jeg ikke sætte helt op i version 4 nu. Det koster 2.800 kroner kun. Altså, det er hele måneds, over en måneds mad på mig i skolen. Så jeg skal nok få købt, lige snart jeg kommer til penge, så køber vi kameraet. Så, altså det allerførste jeg køber, fordi jeg bliver også nødt til lige at have et måned eller to. Nu så jeg et måned eller to, hvor jeg faktisk har penge. Jeg har 5-6.000 kroner. Så jeg kan have 3-4.000 i pengeautomat eller en måned.
Sådan, så kan jeg tage til København og sådan noget. Jeg har på 1000 kroner på mig, så kan jeg godt tage til København. Fordi kan jeg bare tage en taxa i og sådan. Så det er sådan set derfor, jeg ikke tager til København, fordi jeg har ikke nogen penge på mig. Jeg tager ikke ind til København, når jeg har 400 kroner på mig. Det er ikke noget, København er gør. Jeg tager heller ikke nogen steder ind, fordi jeg gider ikke at stå 100 km væk uden penge på mig, eller 10 km væk eller sådan. Så jeg tager ikke nogen steder hen, uden jeg har penge, og det er så lige meget, hvor det er hen, om det er så til Klampenborg eller København eller sådan. Så jeg har ikke rigtig haft mig penge i mange år. Jeg bliver her til jeg kommer til penge igen. Så det var ikke sikkert, at det sker. Fordi det hele tiden, det lægger mange måneder ud i fremtiden, hele tiden. Det er næste måned, næste måned. Så det er aldrig næste. Det er næste hele tiden. Og næste år. Så jeg mangler 4 gange 2.000. Men det er ikke sikkert, jeg kan få lov til at betale det, fordi det skal nok ske et eller andet åndssvagt i mellemtiden. Jeg går og venter på det, så jeg laver en streg hver dag. Jeg har sat 150 streger snart. Det er ikke engang nok, og jeg kan fortsætte 100 mere. Det er heller ikke nok. Fordi 4 måneder er 120 dage. Plus. Så det er simpelthen det nærmest umuligt. Umuligt at få betalt sig op til banken. Så jeg måske bare sætte mig til at vente 5.000 dage og sådan noget. Altså 3.700 dage, det er 10 år. Der er sådan bare selv lægger sig sin seng 10 år. Og lægger til Netflix og betaler hver måned, så bliver man nok også færdig på et tidspunkt, når man har fået 3-4.000 dage og sådan noget. Så det er ikke normalt, jeg kan gøre det, fordi jeg får førtidspension. Altså normale mennesker, der har et normalt liv, kan ikke lægge sig til at se Netflix 2.000 dage eller sådan noget. De har altså et eller andet liv. De har en familie og arbejde og sådan. Jeg kan ikke bare ligge så ind i sengen og flere år. Jeg kan gøre det, fordi jeg er på fredagsfunktion. Så du skal nok komme ud. Du skal nok komme ud af den der gæld der. Jeg skal jo ikke noget. Altså, jeg har mulighed for at vente de der mange tusind dage. Fordi jeg er på førtidspension, så det er bare et problem med det. Jeg er ikke tvunget til at tage på arbejde og skal fylde en bil, jeg skal fylde op. Jeg har ikke en bil, jeg skal fylde op med benzin flere gange om måneden. Altså, jeg skal gøre det for at komme på arbejde. Det er der nogen, der skal. De bliver nødt til at bruge deres kreditmuligheder, selvom de ikke har lyst. De bliver så nødt til at have noget benzin på bilen. Ja. Og købe mad til deres børn. Det kommer de aldrig, kommer aldrig ud af deres gæld. Jeg skal nok komme ud af den gæld, men det er ikke sikkert, at jeg laver så lang tid. Det er ikke sikkert, at jeg laver om mange hundrede dage. Så det er bedre, at jeg får 1.000 kroner mere om måneden nu,
til september, du må da hjælpe mig om 2 måneder, så. Det er noget, jeg kan bruge sådan noget, fordi jeg kan godt overskue 2-3 måneder. Så, altså mit liv er bare blevet sådan, og jeg har ikke tænkt mig at stoppe med at betale. Så det må bare være sådan her, indtil det stopper engang. Eller jeg dør. Enten dør jeg med det gæld, eller så kommer jeg ud af den gæld. Det er sådan, der er der nu. Jeg skylder ikke engang 50, jeg skylder ikke tage mig væk. Det er kun 50.000. Men jeg får ny gæld, fordi jeg får ny restskat hver år. På grund af min restskat og YouTube-penge. Så hver år får jeg gæld måske 15.000. Så det kan være, altså det kan godt være, at min gæld går 30.000 ned i et år. Men så kommer der 15.000 oveni igen året efter, så der lige falder min gæld måske på en mindre beløb. Så det er det, der tager så lang tid, fordi jeg betaler jo restskat over 1.200 måneder næste år. Næste restskat er måske 1.500 måneder eller sådan. Det bliver skat overdrag med restskat over 10 måneder. Så skal vi have noget Sandy. Altså hvis jeg får sådan trip mellem 2-3-4.000 om måneden YouTube-penge 12 måneder, og jeg skal betale restskat i 10 måneder, så bliver det altså hurtigt 1.500 kroner om måneden. Yes, jeg overgår ikke mere. Bortset på at spise der. Så jeg tror, at gå et stykke ind der. Det er ikke der bor. Og stå, så skal vi kigge på uret derinde, så jeg ved, hvor lang tid der er gået. Sådan 25 minutter. Det 25 til 50. 10 minutter i 12. Og 11. Så, nu skal jeg vise færdig. 22.50, eller kan jeg ikke huske noget? Et, når jeg er træt og så. Så om 25 minutter. Så bruger lige det med til vand nu. Indtil jeg får skaffet mig nogle vanddunk.
Så må vi skaffe mig sådan nogle 10 liters vanddunk. Sådan en friluftsbutik, men det var mange år, mange år siden, jeg var nede i Lyngby nærmest. Jeg har heller ikke nogen penge at købe på. Og det samme, jeg tager ikke ned, hvorfor skal jeg tage ned i Lyngby? Hvorfor skal jeg tage ned i Lyngby, når jeg ikke har nogen penge? Jeg kan heller ikke gå på café. Jeg kan heller ikke sidde og spise en burger til 160 i stedet. Fordi pengene gerne er der, sådan er det hele tiden. Yes, læg op det der vand dernede nu, og lige drikker på drukket resten der. Jeg går også lidt den vand her lige nu, for jeg bruger dem, når jeg skal gå ture så. Så det bliver tre dele, fordi jeg har tabt kameraet på gulvet. Tabt kamera på gulvet, plus den her video er blevet to dele, så det er tre. Jeg er helt kvæstet, fordi jeg var afsted tre gange, så jeg tager selvfølgelig ikke afsted nogen steder om morgenen. Så der er masser af cola til weekenden. Der er tre våde t-shirts. Så skal lige skrue ned der.